magi. Jeg fryser indeni. Du tager fat i mig. Jeg kan ikke sige nej. Det er så frækt. Jamen altså, selvfølgelig spiller man drikspil med vennerne. Det har man selvfølgelig med for at blive hurtigere fuld, eller for at komme i stemning. Dans for mig. Dans for mig. For du kan ikke sige nej. Dans for mig. Dans for mig. Super fedt spil, altså. De der regler og sådan noget, jeg elsker det. Jeg elsker det. Totalt fedt. 3 flasker til 3 mennesker, og så spiller vi bare. Det er helt sikkert noget, jeg kunne finde på at købe selv og spille. Altså, jeg synes, det var nogle fede regler, der var i, og det ting, man skulle gøre sådan noget. Det er lige mig. Jeg er helt sikker på, at sådan et spil det vil fyre helt vildt op under festen.